London, BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, på to bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter. Hallo, hallo, her er London. Hallo, hallo. Hallo, hallo, sender til Danmark på 19 meter båndet. Fikkede, fikkede. Hallo, hallo, en særlig hilsen. Hallo, hallo, fra fjern og nær. Hallo, hallo, til jer derhjemme. Den lyder så cirka som her. En hilsen til Arne og Tobias, Sebastian, Mathias, til Christian, til Kaj og til Kis. Hallo, hallo, her er London.